Virgil van Dijk føler sig godt til rette i Liverpools forsvar, hvor forståelsen for medspillerne hele tiden forbedres. Liverpools Virgil van Dijk har spillet sig ind som fastmand i Liverpools forsvar efter ankomsten fra Southampton i januar. Hollænderen vil dog ikke gå så langt som at sige, og han er faldet hurtigere til i sin nye klub end forventet, jeg ved det ikke. Selvfølgelig kommer man her med forventninger. Jeg bliver bedre og bedre, og forståelsen med alle spillerne bliver bedre hele tiden, siger han til Sky Sports. Sammen med holdkammeraterne har Van Dijk og Liverpool spillet sig frem til kvartfinalerne i Champions League, hvor de skal op imod Manchester City. Det bliver en hård opgave, erkender Van Dijk, alle ved, og uanset hvem vi fik, vil det blive svært. Manchester City er et virkelig godt hold, de er svære at spille imod, og vi er nødt til at være på 100% eller måske mere, for at vinde over dem over to kampe. Virgil van Dijk har indtil videre spillet 10 kampe for Liverpool. Streaming af topfodbold fra Premier League, La Liga, Superligaen og Europa League. F2 ugers gratis adgang nu.